Så er dag 2 på ski også vel overstået, og tro det eller ej, jeg fik Malene med på andet end børnebakken i dag. Blå bakke, Malene, hvordan synes du, det gik? Jeg var simpelthen så ræd, for at sige det på jysk. Men samtidig så var det også pisse sjovt. Undskyld, jeg bander, men det var virkelig... Jeg overrasker, og jeg synes, det var så sjovt. Jeg ved ikke, om jeg var god til det. Jeg vil sige, de lyder og udtryk også med ord, du kom med på vej ned ad bakken, synes jeg ikke indikerede, at du synes, det var sjovt. Nej, første gang jeg tog den, var jeg skrækslag. Helt vildt. Men på den her måde, som der kører rutsjebane, de får på Sommerland og sådan noget, det der sug, man får i maven, ikke? Men jeg var bange for det. Anden gang, der var det sjovt, lige indtil jeg styrtede. Og det fik vi billeder af, så det skal vi have fat i til Facebook. Der stod 4 af de dejlige lytter med og filmede og tog billeder og alle sammen vendte. Det var sjovt. Ja, der var vist kun en, der tog billeder, da du styrtede. De 4 andre, det var dengang, du alligevel løb på tværs af en løjpebane. På tværs af liften, ja. Så der var der en tallerken op i tallerkenliftet op i. Men sådan kan det gå. Dag 2 vel overstået. Ja, det har været super sjovt. Ja.